Hej og god morgen. Det er den 29. i 3. og klokken den er lidt i 8. Jeg er på vej ned til Kim i Låsby for at købe min første langbue. Jeg lavede et opslag på Facebook, hvor jeg spurgte, om der var nogen, der selvfølgelig havde en langbue omkring de 50 pund, fordi sådan en kunne jeg godt tænke mig at købe. Og han skrev til mig, at han havde en Falco Vintage Carbon et eller andet Trophy. Ja, Falco Trophy Carbon Vintage på 55 pund. Så den smutter jeg i bilen, kører ned og kigger på lige om lidt for at se, om 55 pund det er noget, jeg kan magte. Det kan godt ske, at de 55 pund det er lige overkanten, men nu prøver vi at køre ned og kigge på det. Og så er min plan egentlig, at jeg vil tage med hele vejen igennem fra indkøb af langbue til indstilling af langbue og skydning med langbue, og så til at komme videre til jagtbueprøven med langbuen. Jeg har lige pt. En rekøbue, jeg skyder lidt med og øver mig i, og håber på at kunne overføre noget af det fra langbuen af. Og så er drømmen lidt, at jeg ender med at have jagttegn til både compoundbue, til rekøbue og til langbuen. Lige pt. Har jeg kun til compoundbuen. Det kunne være lidt sjovt at have til alle tre. Det er ikke noget, jeg regner med at komme til at benytte mig ret meget. Men bare det, jeg kan sige, at man har haft tilladelsen til det, det kunne være meget sjovt. Langbuen siger, at det er egentlig mere krævende instrumenter at gå på jagt med. Så det glæder mig til at tage en udfordring op. Og I kan jo følge med her, hvordan det går igennem succeser og fiaskoer, og fra ja, jeg henter buen, og lige til at jeg består jagtskudprøven, og forhåbentlig også måske kommer på jagt og får nedlagt mit første dyr. Så følg med her, hvis I kunne tænke jer at lære sammen med mig om, hvordan langbuen den fungerer, eller måske kunne hjælpe mig med at få det hele til at spille, fordi så meget forstand har jeg egentlig heller ikke på det. Jeg har lidt for at køre buen i forhold til at bare skaffe tunen, pilene og trimme buen og sådan noget, men langbuen, det er nok noget helt andet. Lad os prøve at se, når vi kommer i gang og følge med her. Hej!